Hver gang jeg har ringe på, skal jeg altid tjekke, om de sidder ordentligt fast. Det gør jeg cirka en gang hver 10. minut. Og jeg skal også altid lige tjekke, om døren er låst, ved at jeg hiver i håndtaget et par gange, inden jeg går. Ikke jeg har OCD. Jeg tror, at vi alle sammen har nogle små ting, vi gør på en bestemt måde. Der er noget beroligende i at have en form for system i hverdagen. Jeg undgår altid at træde på streger, hvis det er muligt. Det er ikke fordi, jeg tror, der sker noget, hvis jeg rammer dem, men det er rart at være på den sikre side. Jeg organiserer mine ting i farver og mapper, sådan så de er flotte at se på. Det er bare en god følelse, at der er orden i det. Der er mange ting, jeg gør i løbet af en dag, uden at tænke over det. Jeg opbygger systemer og sætter regler for mig selv. Min hestehale skal f.eks. strammes 3 gange, så føler jeg, at der er styr på den. Jeg skal også altid have sørget for, at min flaske er tørret af, inden jeg kan drikke af den. Alt skal helst være symmetrisk og ordentligt. Jeg ser det ikke som en afhængighed, men det er det vel egentlig. Det er jo noget, jeg gør hele tiden, og det er ikke noget, jeg vil stoppe med. Jeg ved heller ikke, om det er noget, jeg kan. Ikke det er farligt som så mange andre afhængigheder, men den er der. Hver dag. Det er nok lidt af en obsession.